Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg fortæller dig om denne sko fra Viking. Her har vi fat i en super smart sneakers, lavet den her flotte turkisblå farve. Skoen her er fra Viking, og den er lavet med Gore-Tex-membran, det vil sige, at den er 100% vandtæt. Man skal selvfølgelig huske at imprænere med en tekstilimprænering, som er beregnet til Gore-Tex. Det er ret vigtigt. Den har det her boresystem her foran, så den er ret nem at komme i. Man hiver ud i knappen, så åbner man, så sidder der simpelthen sådan wire. Tager man den på, lukker den ned, trykker på knappen igen, og så drejer man rundt, så strammer snøren hele vejen ned. Så det er ret nemt for barnet, og de synes faktisk, det er lidt sejt, de drenge. Skoen her kan vaskes 30 grader skåneprogram, men ingen tørre tumler. Lad den tørre med bunden opad. Bunden er lavet i et stødabsorberende materiale, og der sidder lige gummi her på de steder, det bliver mest slidt. Så den er lækker, blød og fleksibel at have på. Har du lyst til at vide mere om skoen, så spørg mig, eller kig forbi.